velkommen til Pegasus, storsmilede han. De to mænd krammede hinanden voldsomt og længe. Donner måtte træde et skridt tilbage for ikke at komme til skade ved deres store armbevægelser og fægtende arme. De trådte ind i den bevingede heststald. Lokalet var dunkelt og emmet af hjemlig hygge. De små borde stod tæt, men velordnede med dug og levende lys. Ask puffede Donna lidt i ryggen, så hun blev lidt hen imod baren til højre for dem. Hvad bringer dig hid? En høj, mørkhåret fyr i begyndelsen af 50'erne kom imod dem med åbne arme. Må jeg præsentere de to saxofonister i mit liv for hinanden? Ask slog ud med hænderne. What? Lød det næsten samstemmende fra Donna og bartenderen. Ja, det her det er ejeren af Pegasus, Jesper Dukholt, og Gud, er det dig? Dig kender jeg da godt, altså, eller jeg ved, hvem du er. Du er med i cartoons, ikke? Donna rødmede over sit udbrud. Ja, det er rigtigt, ja. Hej, og du er så Asks kæreste. Donna er fortsat bare med at rødme. Ask, kom til undsætning. Ja, hun er i hvert fald min skønne date i dag, og du har hørt om hende før. Donna, hende sakspigen, som var med i min reklamefilm, og som var med til at redde mit liv, Jesper, ikke? Ask trippede smånervøst på stedet, men smilede stort. Donna smilede også, først til Ask, og så til Jesper. Nå, velkommen til. Jeg finder et godt bord. Har du saksen med? Ja, vi skal da jamme sammen en dag hernede, ikke? Altså, hvis du har lyst. Ja, jo, det kunne da være sjovt. Så har Donna forsigtigt, mens vi gik igennem det halvtomme lokale. En kvinde smilede til dem i baren. Hun og Ask vinkede til hinanden. Det er Jespers kone, Karina, hviskede Ask til Donna, da de satte sig. Hvor godt kender du dem? Og hvor længe har du egentlig været i Danmark? Fik du overhovedet mine beskeder? Altså, du svarede jo aldrig på dem. Donna havde alle sine ord, som snublede over hinanden ud af hendes forbandede store brælre mund. Men ude var de. Hun så Ask i øjnene, så væk og så om i øjnene igen. De smilede bare til hende. Ask sukkede. Trak stolen helt ind til bordet, lagde hånden på hendes underarm og gav den et klem. Ro på nu. Et spørgsmål ad gangen. Vi har masser af tid. Nu. Han strøg hende over armen, kiggede hende dybt i øjnene. Donna havde det, som om hun sad med en kontakt, som langsomt skruede ned for hendes puls.